I denne video får du et overblik over, hvad der skal ske, når din minkfarm skal rives ned, så du kan forberede dig bedst muligt på, hvad der sker før, under og efter nedrivningsprocessen. Når din sag er afgjort ved Erstatnings- og Taksationskommissionen, bliver den overdraget til Bygningsstyrelsen. Det er Bygningsstyrelsen, der har ansvaret for at gennemføre nedrivningsprocessen på din minkfarm. Det er en kompleks opgave at fjerne bygninger og anlæg på en minkfarm. Blandt andet skal der i forbindelse med nedrivningen overholdes en række regler i forhold til både miljø og arbejdsmiljø. Nedrivningsprocessen er opdelt i 3 faser, men alle minkfarme er forskellige. Og det kan være, at der er afvigelser på netop din farm, som gør, at vi må løse tingene lidt anderledes. Bygningsstyrelsen må kun fjerne de bygninger, anlæg og materiel, som der er modtaget erstatning for. Derfor starter vi i fase 1 med at gennemgå afgørelsen fra Erstatnings- og Taksationskommissionen, fordi afgørelsen er første skridt i at få et overblik over nedrivningsopgaven på netop din farm. På samme tid undersøger vi, om din minkfarm er blandt de ca. 15%, der ligger tæt på beskyttet natur eller fortidsminder. Det kan nemlig betyde, at der kræves særlige tilladelser, inden nedrivningen kan gå i gang. Vi skal også have kortlagt, hvilke og hvor mange materialer, der skal fjernes, og have dannet os et overblik over dine tekniske installationer. Derfor vil du få besøg af en teknisk rådgiver. Inden deres besøg er der dog en række ting, som du skal have gjort klar. Du skal sørge for, at din gyldetank eller ejlebeholder er blevet tømt. Derudover skal du samle og tydeligt mærke det materiel, som du har modtaget erstatning for, og som dermed skal fjernes som en del af nedrivningsopgaven. Materiel, som du fortsat ejer, bør flyttes fra nedrivningsområdet, så der ikke kan opstå tvivl, om det skal fjernes eller ej. Og så skal du sikre, at adgangsveje og stier omkring de relevante bygninger og anlæg er ryddede. Vi har brug for alle relevante oplysninger, som f.eks. tegninger og kort over de bygninger og anlæg, der skal rives ned, og som ikke fremgår af offentlige registre. Det kan f.eks. være oplysninger om drænrør, fyld i veje og stier osv. Jo færre overraskelser nedriverne får, når de går i gang, jo mere effektiv bliver nedrivningsprocessen. Vi har også brug for at vide, hvis der løber forsyningsledninger under de bygninger og anlæg, der skal rives ned. Det kan f.eks. være, hvor kloak, vandforsyning, elektricitet, varmeforsyning, internet og telefonledninger løber. Placeringen kan f.eks. angives med spraymaling på hegn og belægninger, og særligt hvis du ved, at ledninger og rør ikke er tegnet rigtigt ind på tilgængelige kort. Du vil modtage en indkaldelse til opstartsmøde med Bygningsstyrelsens tekniske rådgiver. Det er vigtigt, at du prioriterer mødet. Og ønsker du at have din egen rådgiver med til opstartsmødet, er denne naturligvis velkommen. Den tekniske rådgivers opgave er som nævnt at registrere, hvilke typer og mængder af byggeaffald, der bliver fjernet under nedrivningen. Det er også rådgiveren, der skal kortlægge afløb, dræn og andre tekniske installationer, så nedriver ved, hvad der skal fjernes. Det sikrer samtidig, at risikoen for skader på blivende anlæg minimeres under nedrivningen. Rådgiveren vil fotoregistrere bygninger og samtidig tage stikprøver af veje og stier. Har du kendskab til ulovlige installationer eller nedgravet byggemasse, såsom fundamenter, er det vigtigt at give den tekniske rådgiver besked, så disse informationer bliver videregivet til nedriverne. Eventuelle ulovlige installationer vil ikke blive anmeldt, da de alligevel bliver fjernet, så jo mere viden om farmen du kan dele med den tekniske rådgiver, jo mindre er sandsynligheden for, at processen bliver forsinket. Til sidst skal den tekniske rådgiver gennemføre de lovpligtige miljøkortlægninger og udarbejde sin samlede rapport. I fase 2 er miljørådgiverens rapport hjørnestenen, når nedrivningsentreprenørerne skal give tilbud på nedrivning af en pulje af farme. Rapporten beskriver alle kendte forhold i forhold til den forestående nedrivning. Og der er mange ting at holde styr på, og summen af elementer og særlige forhold har indflydelse på, hvor lang tid den konkrete nedrivning forventes at vare. Skal der f.eks. anmeldes farligt byggeaffald, og kræves det, at der i den forbindelse anvendes særlige maskiner og værnemidler. Det er også i løbet af fase 2, at Bygningsstyrelsen senest modtager nedrivningstilladelse fra din kommune. Bygningsstyrelsen vil herefter invitere udvalgte nedrivere til at byde på opgaven.
Nogle gange vil nedriverne ønske at besøge farmen, inden de afgiver tilbud. Andre gange afgiver de bud på baggrund af rapporten fra den tekniske rådgiver. Det er ikke nødvendigt at være til stede på et eventuelt besigtigelsesbesøg. Bygningsstyrelsen samler farmene i puljer for at sikre, at nedrivningsressourcerne bruges mest effektivt, både når det handler om mandskab og om udstyr. Nedriverne byder ind på de enkelte puljer. I fase 3 har Bygningsstyrelsen udpeget den nedriver, der skal stå for nedrivningen af den enkelte pulje af farme. Den valgte nedriver vil sende et tidsestimat på, hvornår nedrivningen af de enkelte farme i puljen vil gå i gang. Nedriveren vil selv orientere eventuelle naboer i det omfang, det er nødvendigt. Mindst 14 dage inden nedrivningen af farmen går i gang, vil nedriveren invitere til et igangsætningsmøde omkring selve nedrivningen. Her deltager din projektleder fra Bygningsstyrelsen også. Når nedrivningen går i gang, vil der som det første blive anlagt en byggeplads. Hos Bygningsstyrelsen har vi vurderet, at en gennemsnitlig farm tager et par måneder at rive ned. Men der er store forskelle, alt efter hvilken type haller og stalde du har haft, og hvor stor farmen var. I løbet af nedrivningsprocessen vil det materiel, du har fået erstatning for, blive afhentet. Husk i den forbindelse at finde nøgler, registreringsattester og kvitteringer frem på det materiel, der bliver afhentet. Når nedrivningen er næsten færdig, vil projektlederen fra Bygningsstyrelsen invitere til et afrundingsmøde. Sammen gennemgår vi nedrivningsområdet og aftaler, hvad der skal ordnes. Hvis der er opstået skader undervejs, kigger vi også på dem og aftaler, hvad der skal gøres, inden nedriveren afslutter sit arbejde. Herefter vil nedriveren ordne de sidste opgaver og fjerne affaldscontainere og skurvogne. Når entreprenøren er færdig med arbejdet og har afrapporteret til Bygningsstyrelsen, vil du få besked fra Bygningsstyrelsen om, at nedrivningsprocessen er færdig og at sagen dermed er afsluttet. Og så er det vigtigt, at du får indberettet de nye forhold i BBR og får afmeldt din tankattest, hvis din gylletank er blevet fjernet.